Hej og velkommen til. Jeg skal lige vise dig, hvordan man henter gratis MP3 musik fra internettet, som faktisk er mere simpelt, end man lige går og tror. Vi går lige på internettet her. Jeg bruger Firefox. Det betyder ikke så meget, hvad for en browser man benytter. Så går du ind på den hjemmeside, der hedder mp3lemon.org. Inde på deres hjemmeside, der får du et søgefelt frem, hvor du kan søge på den kunstner eller det nummer, du godt kunne tænke dig at downloade. Og jeg prøver nu bare at søge på Madonna for eksempel. Den kommer med et par forslag, der viser, at der er en Madonna, og så er der en Black Madonnas, og der vælger vi selvfølgelig Madonna. Der kommer en masse forskellige album frem, som Madonna har udgivet i tidens løb. Og det står der nu frit for at hente numre fra de enkelte albums. Vi kan prøve at gå tilbage i tiden her og se, at vi har noget helt tilbage fra 90'erne her. Tilbage fra 80'erne. Det gør ikke så meget. Jeg går lige ind og viser en gang download songs from the album. Her kommer alle sangene frem fra det pågældende album. Det er ganske enkelt. Man klikker bare på download. Får et nyt vindue op, hvor du endnu en gang vælger download. Så får du et ultra langt link, som i princippet ligegyldigt. Du skal bare klikke på det. Du får nu muligheden for at åbne eller at gemme filen. Du vælger selvfølgelig gemme filen. Og så er den hentet ned i din mappe med hentede filer på computeren. Det er ganske enkelt. Vi lukker lige ned. Vi prøver at finde den. Overførsler. Og der ligger den. MP3 Lemon, og det er Madonna nummer 01. Den kan jeg afspille. Det er simpelt, og det er gratis. Bare se at komme i gang. Vi ses. Hej.